Men vi skulle lave en gennemgang af vores HARDI sidste nye skud på stammen, Aeon CenturaLine. Og det er jo HARDIs bud på fremtidens sprøjte. Aeon fås på nuværende tidspunkt i en 4200 liters og i en 5200 liters. Det er jo en sprøjte, der er bygget til høje hastigheder, og det vil sige, at den har et lavt tyngdepunkt. Vi har fået affjedret trækstang, vi har fået hjulstyring, og vi har autoterrain bomstyring. Sprøjten er som sagt udstyret med en affjedret trækstang og integreret hydraulisk støtteben. Normalt standard på den vil den være med kugletræk. Og det er sådan, at støttebenet, det er, når man hæver og sænker støttebenet, så i stedet for at skubbe sprøjten frem og tilbage, så går den lige op og ned. Og det gør den nemmere at spænde for. Vi har fået rensetankene ned og ligge her foran. 280 liter. En i hver side giver 560 liter til sammen. De er selvfølgelig forbundet, så man fylder dem sammen. Vi har vores 464 HARDI membranpumpe, som jo er velkendt. Og det er jo den her med det tørre pumpehus, kan tåle at køre tør og kan tåle en utæt membran. Der sker ikke andet, at vandet løber ned igennem pumpen ud gennem et hul her. Så kan man skifte membranen, smøre pumpen og køre igen. Når det er en twinsprøjt, som denne her er, så har man i enden af væskepumpen har vi en hydraulisk pumpe til at trække twinblæserne. Og vi har her foran selvfølgelig vores manometer, og så har vi overvågningen, det her vakuummeter, der overvåger vores sugefilter. Det her er jo en fuld digital sprøjte. Og det er sådan, når vi åbner her, så har vi lys, der automatisk tænder, og så kan vi stå og betjene sprøjten her. Som jeg sagde, så er sprøjten digital, og det vil sige, at den bygger på vores nye smartcomputerplatform. Og så bygger den på en HC9700 traktorterminal og en HC8000 sprayterminal eller betjeningsterminal her. Grunden til, at vi har skiftet over til en HC9700 terminal, som er en topcon-terminal, det er, at topcon-terminalen den er bedre til at både sende og modtage data. Og det vil sige, at sprøjten den er forberedt for noget, der hedder AgriRoute, og det er sådan et digitalt posthus, der ligger oppe i skyen. Og der kan man så sidde hjemme på kontoret, eller man kan, en plantavlskonsulent kan sidde og sende data op i det her posthus, og så kan sprøjten hente dataene ned. Men det er 8700 så er god til, det er så også at sende data tilbage til det her posthus med, hvad den har foretaget sig. Vi har selvfølgelig de her funktioner, automatiske funktioner med autovask og autofil og autoomrøring, som vi kender dem fra tidligere. Og vi kan jo også køre de her forskellige tildelingskort. Dem kan man så også sende ud via AgriRouteren, og så kan man på den måde enten køre pletsprøjten eller køre gradueret tildeling. Ved at køre enkeltdys on-off på sprøjten, så kan man jo så lave de her tildelinger af pletter på marken, hvis man har lavet kort til det. Vores smartcom den er også udstyret med sådan et diagnosesystem, sådan som man kan koble PC'eren op på og så se, hvilke fejl der har været. Og den er også forberedt for telemetri, det vil sige, at vi på sigt kan sidde et eller andet sted i verden fra HARDI og kigge med på sprøjten og se, hvis der skulle være nogle fejl, som skal rettes. Når man er ude her i arbejdszonen, jamen som jeg sagde før, så er den fuldt digital, det vil sige, at vi har ikke nogen haner, man skal betjene her. Vi betjener hele sprøjten via vores HC8000. Den har jo rigtig mange forskellige funktioner, og den har sådan et diagram her, så hver gang man laver en funktion, jamen så viser den, hvor man suger fra og hvor man trykker hen. Man kan også skal vi lige se her. Når man er herinde i fyldesituationen, så kan man taste ind her, hvor stort areal man vil køre, hvor mange liter man vil køre per hektar, og hvor meget kemikalie man vil give per hektar. Og så regner den automatisk ud, hvad man skal fylde i sprøjten.
Der ligger også en kalkulator inde i den, sådan så ikke, hvis man skal stå og regne, at man ikke skal stå med sin mobiltelefon og fedt med lomregneren på det. Det kan man gøre her på. Det er sådan, at det her det er en trykknapterminal, det vil sige, at man kan betjene den med handsker på. Fordi når vi er her, så er vi jo i den urene zone i arbejdszonen, og så skal vi ikke stå med bare hænder og betjene den på den måde. Så har vi selvfølgelig vores præparat fyldt med dunkskyl. Der er dunkskyl til store dunke, hvor man betjener med én hånd og aktiverer her, og så er der en dunkskyl her til mindre dunke, hvor man bruger begge hænder til at betjene. Og så endelig så har vi en vandse her, hvor man har ekstra rent vand til at skylle med. Og det hele det kommer op og sidder her. Så er der plads til masker og handsker og til rent vand til håndvask. Vi har sugeudstyr og vi har tryktømning. Og så fylder vi vores rensetanke herfra. Og grunden til det er der jo så tit nogen, der spørger om, jamen, hvorfor kan man ikke, når man har sugeudstyr på sprøjten, hvorfor kan man så ikke fylde rensetankene med sprøjtens pumpe også? Og det kan man simpelthen ikke, fordi der er vandtætte skodder imellem suget på sprøjten og så rengvandstanken. For ellers så kunne man jo i princippet lige pludselig komme til at suge inden fra hovedtanken og putte det over i rengvandstankene. Og det kan der ske skrækkelige ting og sager ved. Sprøjten er jo af de her glatte overflader, der er nemme at rengøre. Og sprøjten er EU-homologeret, og det vil sige, blandt andet så noget som, altså når den er det, så skal der ligesom være, der skal være glatte overflader. Der må ikke være noget, der rager ud, sådan så man kan komme til at køre cyklister eller andet godt folk ned. Som jeg sagde, så har sprøjten jo fået hjulstyring. Og fordelen ved hjulstyring, det er jo, at hjulstyring den er lige stabil, ligegyldigt hvor i kurven vi drejer. Det vil sige, at man kan jo dreje rundt med 15 km/t med den her sprøjt, uden den bliver ustabil, ligegyldigt hvor i kurven vi er. En anden fordel ved det er jo, at vi kan styre med bommen foldet. Vores commandersprøjt, hvor det er hele bagenden, der drejer, og bommen følger, det har selvfølgelig sin fordel, når man kører i rækkeafgrøder blandt andet, at man kører bedre og kører lige på rækken. Men ulempen er så lidt, at man kan ikke styre med den, når den er foldet. Det kan man med denne her. Der kan selvfølgelig så være lidt ulemper med hensyn til, hvis man kører med en meget bred dækmontering. Nu den her, den har en forholdsvis smal dækmontering, men det er så mest af hensyn til transport, når vi kører rundt med den nu her. Men har man bred dækmontering og smal sporvidde for eksempel, så kan det selvfølgelig gå lidt ud over, hvor meget man kan dreje. Men det er jo det kompromis, man må tage. Det kan også gå lidt ud over, jo, at vi har været nødt til at lave en længere paralift og en smallere paralift. Hvor man jo på commanderen har fat bredt, så bliver den her smallere. Til gengæld så har man lavet den, så den har samme stivhed som den bredere paralift, så bommen går stadigvæk lige godt. Skærmene er lavet sådan, så de hydraulisk følger hjulene, når man drejer. Sprøjten har affjedret hjulaksel, og det er sådan en progressiv affjedring, som er lastafhængig, det vil sige, at den tilpasser affjedringen efter, hvor meget der er i tanken. Så har vi to kreds luftbremser, og det er jo sådan, der kommer jo krav til, i hvert fald senest i 25, at man skal have to kreds bremsesystemer for alle nye redskaber. Det er så EU-homologerede bremser også, og det vil sige, at bremserne de er lastafhængige, sådan så bremsekraften øges eller sænkes i forhold til, hvor meget last man har på. Det her det er jo så en twin 3,1, hvor vi jo har de her to blæser, der bliver drevet af oliepumpen hen foran, og vi kan så lave op til, vi kan faktisk lave op til 30 meter i sekundet under luftskinnen her, eller give ca. 2.000 kubikmeter luft per meter på per time. Og princippet i det er jo, at vi har en traditionel dyse, der danner dråberne. Så tilsætter vi luften bag ved væsken, og det vil sige, at luftmængden eller dråbestørrelsen er uafhængig af luftmængden. Det er dysen, der bestemmer dråbestørrelsen. Så tilsætter vi luften de her 35 cm nede under dysen, og kan så bestemme, hvor vi vil have sprøjtvæsken hen, og vi kan kompensere for vinden. Og vi kan få dråberne ned og få dem afsat ordentligt på planten.
Og det vil sige, at vi kan gå ned i væskemængde, og vi kan spare kemikalier, fordi vi får kemien bedre afsat, også på undersiden af bladene. Denne her bom, den har hydraulisk antijorddæmpning. Det vil sige, at det er de her frem- og tilbagegående bevægelser, det er vigtigt, at vi får taget dem. Og det er sådan, at der i enden af foldcylinderen, der sidder en ekstra lille cylinder, som så tager bevægelserne den ene vej, og foldcylinderen tager den anden vej. Og så sidder der de her nitrogendæmper heroppe, som så er lavet i forhold til, hvilken bomstørrelse man har, hvor meget kraft, der skal til for at bremse de her bevægelser. Bommen har jo autosuveren bomstyring. Vi har fem sensorer på, en højdesensor og to sensorer ude på siden af bommen. Og vi kan gå i negativ tilt, 4 grader, sådan så vi kan komme ned på siden af bakkerne. Affjedringen sidder inde på paraliften her, så man har affjedret bommen på den måde. Hvis vi går om og kigger her, så har vi vores teknikside her. Og det er jo sådan, at da nu vi betjener sprøjten digitalt, så har vi jo ikke nogen grund til at skal have forbindelse direkte til for eksempel firevejsventilerne. Så i stedet for at skal dem sidde ind under platformen et eller andet sted, jamen så kan det hele sidde her fremme, hvor det er nemt at komme til. Vi har vores firevejsventiler, vi har vores trykregulering, og vi har vores filtre. Og den her sprøjt her, den er så udstyret med en ekstra hydraulisk drevet pumpe, hvis man vil køre store væskemængder ved høje hastigheder, så kan man koble den pumpe ind på tryksiden. Så kan vi jo komme op og køre 700-800 liter per hektar med 15 km i timen uden nogen problemer. Vores smartcom sidder her, og det er jo sådan en, det er sådan set lavet som en, man har sådan en basiscomputer, og så kan man, afhængig af hvor meget man har brug for af computerkraft, kan man udbygge den, så man ikke løber tør for computerkraft. Det er lidt ligesom i gamle dage med de her stationære computer, hvor man kunne komme nogle flere RAM i, og så kørte man igen. Det er jo sådan, at udviklingen går hele tiden mod, at vi skal kunne mere og mere digitalt på sprøjterne også, og det kræver alt sammen med computerkraft. Når det er en svind, så sidder olietanken her til pumpen derinde til at drive blæserne med. Hvis ikke det er en tvind, så har man et ekstra opbevaringsskab her. Og igen her, når vi lukker op her, så tænder der også lys her, så vi kan se, hvad vi har at gøre med.